Så godt net. Hej og velkommen alle sammen til en helt normal Skype samtale. Oh, shit! What the fuck? Jeg har lige fundet ud af, fuck, hvor er der mange glitches i Battlefield. Med kineser med. Hold helt nu med. Jeg gider ikke, hvad det er fucking kineser. Nå, lad os bruge det Hostile AT soldier spotting in your area. Den er OK, den her. Fuck af med din fucking intro. Hvor blev han af? Han skal have... Du går så fucking højt op i din fucking intro. Ja. Ja, jeg kan heller ikke. Ja. Selvfølgelig gør det. Hvorfor er det så vigtigt? Fordi det er vigtigt. Der skal der nogen, der kan få milliarder af views, og... Så skal du ikke græbe, når jeg prøver at snakke med repair tools. Jo, de har da en intro, så. Okay, let's go, Marines. Wow. Skal vi game noget Go? Jeg gamer noget FIFA, så. Hvad? Har du købt Go? Ja, jeg gamer noget FIFA, så Go. Go away, go away. Fuck, hvor dum, mand. Hvad fanden sniger han sig ind på mig for? Så skal han fandme dø på den måde, skal han. Ja, du kan... Åh, selv dø med dig. Fucking Pato. Pato, det er vist noget med, det betyder fugl på brasiliansk eller sådan noget. Men det er bare en kort video, og vi vil måske optage noget Minecraft til... Minecraft! Ja, fordi det er der nemlig stadig nogen, der spiller. Det er der det. Jeg gør det nogle gange, jeg har lyst. GAXP Gaming spiller stadig Minecraft. Ja. Ja, hvor lang tid har han lige gjort det? Han er bedre end dig. Fanden, det var ikke det, vel. For hvor lang tid har han gjort det? Så kører vi! Det er fandme en Jeep, mand. Det er én mod en Jeep. Det var alt for i dag. Tak fordi, at I gad at høre med. Jeep eller ingenting. Ja, tak fordi, at I gad at høre med. På de grimme. Hej hej. Eller tak fordi,